Nu vil jeg gerne bevise regnereglen for differentiation af et produkt af to funktioner. Så hvis man har en funktion, som man kalder hx, og man siger, at den er defineret som f af x gange g af x, og det er to differentiable funktioner, så kan man skrive h mærke af x som det første led differentieret f mærke af x gange det andet led udifferentieret, altså g af x, plus det første led udifferentieret f af x gange det andet led differentieret, altså g mærke af x. Nu vil jeg så bevise den her sætning, og det gør jeg ved hjælp af tretrinsreglen, og den skriver jeg selvfølgelig op. Så står delta y over delta x er lige med h af x 0 plus delta x minus hx 0 over delta x. Og så sætter jeg så f af x og g af x ind, så der står delta y over delta x er lige med f af x 0 gange delta x f af x 0 plus delta x gange g af x 0 plus delta x minus f af x 0 gange g af x 0 over delta x. Og nu vil jeg så gå i gang med trin 2. Så er der ikke ved at være med til. Okay, jeg har så ikke mere tid, så jeg stopper her.